Hej med dig, Camilla Nyman her. Den her video er en morgenmeditation, en meditativ rejse over de næste 10-12 minutter. Så hvis du gerne vil være med, så er det nu, du finder et sted, hvor du kan være uforstyrret i en kort periode. Lige så stille finde sådan et godt sted at hvile, et godt sted at slappe af, hvor du ved, at jamen, her kan du sidde eller ligge. Og langsomt forestil dig, at du drejer dit blik 180 grader rundt. Sådan. Måske er det en fordel at lukke øjnene. Lige så stille drej blikket. Og forestil dig, at øjnene de sådan roterer rundt, så at de begynder at kigge indad og ikke udad. Og så en anerkendelse af, at den ydre verden altid har gang i noget, og altid har nogle fantastiske tilbud til os af den ene og den anden karakter. Og det er okay lige nu, ligesom at gå i et supermarked, at der er mange tilbud, der er mange muligheder. Måske også noget, man skal, og noget, man synes, man skal. Og det lader vi bare være lige nu. Vi er her, det er fint, jeg vender tilbage. Bare lad det stå. Lige så stille lukker du øjnene og forestiller dig, at øjnene sådan drejer de her 180 grader rundt. Så al din opmærksomhed vender indad, ind i kroppen, ind i dig, ned imod dit hjerte. Du tager en dyb indånding. Puster lige så stille ud. Måske gør det et par gange sådan. Og det kan være en fordel at have lyd på. Blot som en måde at udtrykke over for dig selv. At du vælger at slippe enhver spænding i kroppen. Du vælger roen. Du vælger at mærke ind. Og alt andet må vente for en stund. Det er ligesom at dreje rundt på hælen og henvende sig til noget, der har mere ro. Noget, der er væsentligt mere bevidst, klogere. Noget, der kan guide dig, rådgive dig, støtte dig. Så må vende fokus ind på et indre støttesystem. Eller blot en dyb ro, som findes inde i midten af dig. Uanset hvad vi oplever i den ydre verden, så er der stadigvæk et punkt inde i dig, ligesom inde i orkanens øje, hvor der er en ro og en dybde. En følelse af kontakt og et stærkt nærvær. Du kan træne at åbne dine øjne igen og blot sådan sidde stille og stirre ud foran dig. Forestil dig, at du sådan kan åbne øjnene og bare sådan sidde og stirre. Betragte, hvad der er uden for dig, mens du stadigvæk mærker kontakten til den ro, der er inde i dig. Der er en tillid og en indre styrke, en indre robusthed. Som er koblet på dit hjerte og din bevidsthed. Hjertets åbning. På kærlighed og varme og nærvær. Og frem for alt en stærk tillid. Tillid til dig selv, tillid til din krop. Tillid til dit sind, tillid til dine tanker. Tillid til dine følelser. Det hele arbejder for dig. Det
ikke altid, at de her kræfter er enige om tingene, men de arbejder altid for dig. Det her dybe punkt inde i dig. Sådan et sted, hvor trådene samles, og kræfterne forenes. Derfor det bliver helt stille derinde. Forestil dig ligesom en cirkel eller et øje inde i midten. Og alle input udefra kommer derind. Der er sådan en ro på det her sted. Så hvis de input, der kommer udefra, er lidt usikre, eller stiller spørgsmål, eller tænker, hvad nu med det, eller hvad nu med det, eller har vi styr på det, eller hvordan kommer det til at gå? Som de toner og de spørgsmål og den tvivl kommer ind, så sker der noget med den inde i det her øje. Det er som om, at i det øjeblik, at spørgsmålet rammer øjet, så kommer der sådan en afslapning. Der kommer sådan en ro. Ligesom hvis et barn møder en meget rolig forælder. Bare energien. Bare tilstedeværelsen. Det usikre barn kigger op og har vi styr på den her situation. Men i det øjeblik, at man møder den her ro, så helt automatisk, uden der overhovedet er sagt et ord, så kommer der sådan en dyb suk, og skuldrene falder ned. Så stille som vi arbejder med det, mærkes det til, at det her center, den her ro, eller øjet, lige så stille bliver større, lige så stille udvider sig. Måske kan du selv mærke, om det fylder sådan det, man kunne have i en hånd, eller det bliver større endnu for dig. Det gør ikke så meget, at det er abstrakt. Det kan være svært at placere helt konkret. Det, der er vigtigt at vide, det er, at det er en dyb indre ro, som er dig. Det er en dyb indre ro, som er dit udgangspunkt. Det er noget, der altid har været der, og altid vil være der. Det er et kontaktsted, ligesom at dit hjerte, dit fysiske hjerte er dit, og det slår, og det hjerte er helt unik. Der er ikke nogen, der har et, der er fuldstændig magen til. Det er helt unikt dit. Det har dit DNA-aftryk. På samme måde har det her øje eller center et aftryk, som udelukkende er dit. Når du virkelig er i kontakt med det her sted, så vil du mærke en større forståelse. Du vil mærke en blødhed, varme, men samtidig en styrke i kroppen. Du vil mærke en form for indre vilje, der rejser sig, som at stå med en rank ryg. Det er ligesom at have en wingman, en stærk ressource i baghånden. Her er det bare inde midt i, eller rundt omkring dig, eller i virkeligheden alle steder. Øjet kan godt forstørres. Godt forestille dig, at du ligesom åbner dine håndflader, hænder og strækker det ud. Så det er sådan helt ud til dine fingerspidser, og hvis du rækker begge arme ud til siden, så vil det blive lige så langt som fra spidsen af din lange mand på den ene side til spidsen af din lange mand på den anden side. Og på samme måde med højden op og ned. Du kan forestille dig, at det går rundt om dig. Og du kan forstørre det endnu mere, så det fylder hele lokalet, du sidder i. Forestil dig den frekvens, den lyd, den bevægelse, at den har toner, der rækker ud til ydervæggene. Og du kan i dag forstærke det yderligere og lade det trække længere ud. Hvis du ønsker at
være i forbindelse med universet og universets ro. Kan du forestille dig, at det rækker helt ud til yderkanterne af den her planet, eller det her solsystem. Og samtidig kan du trække det helt hjem og mærke, at det er en koncentreret energi, som bor dybt inde i dig. Måske mærker du det inde ved halsen, hjertet, brystet, måske det lidt længere nede. Du vil oftest have et udgangspunkt, et sted, hvor du altid kan finde det. Og du lige så stille glider ind i kontakten til det ved blot at tænke på det. En koncentreret kugle eller koncentreret øje i midten af dig. Så det øjeblik, du mærker den energi, så udvider den sig. Den vokser med kontakten. Ligesom hvis du bruger en muskel. Jo mere du bruger den, jo stærkere bliver den, jo bedre bliver den, jo nemmere bliver det at bruge den. Og jo mere kan den hjælpe dig med, jo mere kan den gøre for dig. Så forestil dig, at det er en træning, og at du med træning bliver stærkere og stærkere til at finde den kontakt, til at mærke den, og dermed vil opleve mere og mere i længere og længere tid, hyppigere og hyppigere, at du glider ind i en følelse af at være støttet, en følelse af en dyb indre tillid. En følelse af at kunne tjekke ind med det her sted og blive guidet, støttet og hjulpet. Det er et godt sted at starte dagen og mærke den energi. Og derefter, som dagen skrider frem, læg mærke til, hvordan det egentlig føles at være dig. Hvordan det føles at gå frem i livet og løse de opgaver og gøre det, som du nu skal gøre i dag. Den måde, du bidrager på og er dig på. På sådan en helt almindelig dag som i dag. I det øjeblik, du lægger mærke til, hvordan det virker, vil du også få en forstærkning. Så der er flere måder, hvor det her lige så stille kan rulle og blive stærkere og stærkere. Og mere tydeligt og mere normalt for dig. At mærke den her dybe indre ro og tillid til dig, til dit hjerte, til din krop, til dine tanker, til dine følelser, din personlighed, til din sjæl og til alt det, som du møder, som dagen skrider frem. Der ligger hele tiden en fin guidance, plan og hjælp til dig, som udformer sig forskelligt fra time til time og fra dag til dag. Så lige så stille lægger du fokus på at mærke din vejrtrækning. Sådan. Mærk den og giv slip igen. Mærk, at du trækker vejret. Mærk, at du er i live. Er her lige nu. Mærker nærværet. Mærker ilten, der kommer ind, fordeler sig i kroppen. Mærker udåndingen, din evne til også at give slip. Og den bevægelse mellem at tage imod og give slip. Forestil dig, den bare kører fuldstændig naturligt i alle mulige henseender. Evnen til at tage ind, evnen til at give slip. Og sådan bliver du ved en lille smule længere. Evnen til at tage ind, evnen til at give slip. Langsomt som du mærker, at du er klar til det, åbner du øjnene, kommer tilbage til stedet, til real time, dagen i dag. Og jeg håber, at du tager energien her med dig, og den her forståelse, og den her kontakt, så den ligesom får lov at være en del af de skridt, du tager, som dagen kommer frem. Og så er der tilbage og ønske dig en rigtig dejlig dag. På gensyn. Hej med dig.